Hej, velkommen til Bobo Online. Jeg vil lige vise, hvordan man samler en af vores populære Marcus skalstole. Stol, som er god og solid, og som føres i 12 forskellige farver. Den jeg samler her er i ahorn finer, og den kommer som vi ser her, med en løs skal og et sæt ben og et sæt skruer. Så det er god idé at lige have lidt beskyttelse til bordet, så man kan lægge stolen ned på denne måde. Og så tager man bare stillet her og vender om. Der er vist R og et L, og R står for right, altså højre, og L for left. Så gør man sådan. Der skal de være. Afstandsstykker, som vi sætter ned over, og skruer og spændt skiver. 2 stykker på hver skrue. Spænder dem løs i første omgang. Og så alle 4 er i, så spænder vi dem lige lidt mere til. Sådan der. Og så er der en lille møtryk der, som kommer på i midten. Spænder lige den midterst med en nøgle, fast nøgle eller svensnøgle, eller hvad man nu lige har. Så spænder man benene helt fast. Og til sidst fødder, som puttes i enderne her med et tryk. Super god stærk stol, som er garanteret til en personvægt på 110 kg. Og det kan han sagtens holde til. Så den kan findes inde på Bobo Online. Vi ses. Hej.